står og ned til det, og bliver søndag i advent. Men så sandelig er det også noget, hvor man godt kunne tænke sig, altså juletid, at gøre noget for nogle andre. Og det er lige præcis, hvad der er sket her, fordi vi har fået centret her sammen med alle mulige andre byer til at samle ind fra lokalhandlerne. Og det er jo altså på den måde, at butikkerne rundt omkring, jamen de har så bidraget med nogle gaver. Og de her gaver, de står så heroppe bagved og er bogstaveligt talt pakket ind. Men det er jo meningen. Hvad er det for helvede? Hvor helvede, det må vi ikke kunne se ud. Ja, vi går lige ud i bil. Ej, du skulle filme det der bare før. Det der bare. Jamen, det har, ej, jeg gider ikke filme det der. Det var bare en reaktion. Det var ikke særlig sjovt. Åh, jeg kan ikke se en skid. Det er den 23. i dag. Oh, fuck. Ved du hvad? Vi er fucking vikinger, mand. Jeg er ikke bavs. Vi er vikinger. Det er noget, du selv tror. Åh, vi skal... Åh, shit, fik jeg chok. Nå, men hvad skal vi? Ja, synes du? Hvad? Hvad synes du? Skal vi gå selvmord? Nej. Jeg kunne tjekke også, at man kan give en pizza eller sådan noget. Et eller andet, som vi bare kunne dele. Nå. Nej, jeg er ikke selv sundt. Okay. Hvad skal vi så? Hey. Hvad? Hvad skal vi så? Jeg har bare ikke synes, at tage hjem nu. Har du det? Nej, jeg er bare roligt, vi tager hjem, så vi kan lige sætte det der scene og spille. Hvad? Det der film ind. Det er det, jeg vil. Film? Ja, film. Nej, den der film, vi optog. Nå. Det skal jeg lige lave ud. Nå, det var ikke særligt. Det var ikke særligt sjovt, vi mødte Booper. Hey. Jo, altså, der har man her i dag, så kan man se, at det er den 23. Og jeg er hjemme hos mine forældre, så ja. Der har været kæmpe snestorm. Der er mega snestorm her i Midtjylland. Og det er mest sygest, ikke? Ja, at jeg kørte i bil lige da det skete. Det sådan, hvor at, jeg var på vej fra Booper af, som I så lige før. Så var det, at der kom en kæmpe mega mæssig snestorm på vej derover. Og det var virkelig sindssygt. Det var sådan, man kunne ikke se en skid overhovedet foran bilen. Det var så sygt. Så ja, det var synd, at vi ikke kunne optage det. Jamen, vi var rimelig panikket der. Det var sådan sindssygt panik der.